God aften og velkommen til Landets Nyheder. Mit navn er Per Fritz. Der er de sidste 2 uger blevet fundet 5 lig. Det sidste lig blev fundet med en kniv i ryggen i nærheden af en skole. De andre 4 lig blev fundet på præcis samme måde. Det er underligt, at dette er sket bare inden for 2 uger, og politiet mener, at det ikke bare er et pudsigt sammentræf, men at der er forbindelse mellem mordene. Mere må vi ikke drøfte, før politiet har fundet ud af mere. Men de arbejder hårdt på sagen. Fortsat god aften. Hej mor. Jeg er til skole. Er det da vigtigt? Det er min søster. Hun er ikke længere blandt os. Hvad snakker du om? Jeg hørte nogen bag mig. Det var ikke mig. Jeg kom herfra. Jeg må videre. Er det ikke lidt mærkeligt, at Lille ikke har været i skole? Jo, hun har været væk i en hel uge. Så langt til plejer at være væk. Prøv at ringe til hende. Hun svarer ikke, den røg direkte på telefonsvarer. Men så må vi prøve at gå hjem til hende. Jeg skal gøre det. Ja. Det er simpelthen dem. Ja. Det ser ikke ud som om hun er åbner. Men der er en seddel her. Hej. Hej venner. Jeg ved ikke, hvornår I fandt denne her seddel. Men min far og mor er kommet for at hente mig. Så jeg er med på ferie i et stykke tid. Bare for at komme til at tænke på noget andet end min venindes død. Håber I har det godt. Hilsen Elena. Kommer
Ja. Det giver jo ingen mening. Elina har jo lige fortalt mig, at hun ikke skulle noget den her weekend. Hej. Hvad var det, vi snakkede med os om? Det er fordi, jeg har haft sådan en mærkelig drøm, hvor min mor blev jagtet af sådan en mørk skikkelse. Og så, jeg tror hun så, hvad morderen var. Jeg ved ikke, hvordan jeg ved det, men det er Rose. Altså, det er du sikker på? Helt sikkert. Jeg har altså også på fornemmelsen, at Elina ikke er med sine forældre på ferie, så hun har ringet eller bare kontaktet os. Kan det måske have noget med hende at gøre? Måske. Hej Rose. Hej venner, hvad laver I her? Vi tænkte på at følge op. Vil du med? Okay. Jeremy, hvis du prøver at få Rose ud af klasselokalet, så kan mig lige og kigge efter spor i hendes taske. Okay. Sådan er det jo. Hej også, vil du lige ned og have noget luft? Okay. Okay. Skal vi kigge i hendes taske nu? Ja, jeg skal det. Jeg skal bare kigge i alle rummene. Ja. Ej, seriøst, der er ikke flere rum. Vent, der er et her. Det er taget ud foran mit vindue. Hej venner, hvad laver I her? Vi ved, det er dig. Mig der er hvad? Du er morderen. Vi fandt de her billeder. Du har stået og taget dem ud foran vores vinduer. Seriøst, tror I det om mig? Jeg tror vi var venner. Ikke lige siden du slog min mor ihjel. Tro mig, det er ikke mig, jeg skal være bange for. Betjent, vi har en herinde. Jeg må se hurtigt. Så. Et. Elena! Jo. Elena!
God aften og velkommen til Landets Nyheder. Mit navn er Per Fritz. Der blev torsdag aften anholdt en 15-årig pige for at begå mord. Betjent Hansen havde taget hende med i sin politibil, og ved fanget rundkørsel havde det lykkedes hende at slå ham ned og være undsluppet med det. Politiet arbejder på sagen. Fortsat god aften. Nej vel. Skal vi grine? Jeg er lige stoppet. Nå. Det er godt, at du gør det, okay? Ikke engang begyndt endnu. Jeg skal bare lige få dit nummer først.